Stress kan forebygges med balance. Balance mellem arbejde og fritid, krop og psyke, mellem dine forventninger og andres. Balance mellem udfordringer og evner. Det er på tide, at vi gør op med det perfekte menneske, og i stedet ser på det afbalancerede, stressfri menneske. Hvordan er det? Hvordan lever det? Sådan spiser det stressfri menneske, stille og roligt, tager sig tid. Hun smager på guleroden. Den smager af gulerod. Måske spiser hun i selskab med andre. Sådan motionerer det stressfri menneske. Fysisk aktivitet gør hende afslappet og glad. Hun tør godt at sige nej, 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 nej. Hun er ikke altid tilgængelig, og hun giver sig selv lov til ikke at være perfekt. Det stressfri menneske har sig selv med, holder af sig selv. Det stressfri menneske giver sig tid til at se solen stå op. Ja, det tager sin tid. Vi skal tilbage til et naturligt tempo. Det stressfri menneske arbejder på en arbejdsplads, der har gjort sig fortjent til balancemærket. Dette garanterer et stressfrit miljø og har medarbejderens mentale trivsel i centrum. Der har man en time manager. Time manageren forebygger stress og hjælper med at prioritere. Den stressfri arbejdsplads stimulerer sanserne og giver adgang til nyttehaver. Jord under neglene giver ro i sindet. Den stressfri arbejdsplads har hjerterum og pusterum. Kort sagt, den stressfri arbejdsplads har fokus på rammerne. En time manager er en sparringspartner, som hjælper med at prioritere og skabe balance. Medarbejderen er løbende inddraget i skabelsen af en optimal dagscyklus. Pusterum er adgang til grønne områder, nyttehaver eller sendrum.